Jonas Olsen fra SSIF og Kasper Thomsen fra Ry holder sig klar. Det er fordi, det er der. Står det vejs? Det står det vejs. Op igen. Ja, det er mig. Nyt kast. Skift nyt kast. Og ned med ham, Majers. Mikkel, kom op og kom øverst. Ja, du har stadigvæk hans arm op. Ja, godt. Kom. Rejs dig op. Nej, ved ham. Og så kører du igen. Den vej. Ja. Sådan der. Yes. Kør. Kom over med ham. Nej, kom over på mig. Endelig. Igen. Kan man ikke blive nogen, så gør det her. Udmærket. Få fat i hans arm. Han må ikke få lov til at sætte den ud af hele tiden. Flyt det ben. Sådan der, så bærer ham. Træk ham ned. Og så meget. Dans ud om ham. Ja, hun har en plads til noget. Ja, start! Hen over ham. Ikke ned. Han er låst ham nu. Godt. Endelig. Udmærket. Hej, stop. Og så trækker den. Ja, godt. Sådan. Lukker pænt og siger tak for kampen. Næste kamp.